Tusind tak, fordi I kunne komme alle sammen. Jeg ved, I har rigtig travlt, men på baggrund af det mildest talt dystre kvartalsregnskab, så synes vi i ledelsen, at vi vil give jer besked så hurtigt som muligt om den meget svære situation, vi befinder os i. Det er nu hævet over enhver tvivl, at vores vaklende økonomi vil få drastisk betydning for vores virksomheds fremtid. Jeg har i dag en god og en dårlig nyhed til jer. Den dårlige er, at vi desværre bliver nødt til at reducere medarbejderstaben med 35%. Den gode nyhed er, at vi har allieret os med Firmaklovnen fra firmaklovnen.dk, som er her for at hjælpe os alle sammen igennem den svære tid. Ja, som I ved, så er vi i en branche, som i løbet af de sidste år har oplevet en enorm vækst. Men i løbet af det sidste års tid er det begyndt at gå voldsomt ned ad bakke. I løbet af de sidste måneder er omsætningen så yderligere faldet til et stort rundt 0. De kommende fyringer vil naturligvis betyde, at vi andre i fremtiden kommer til at løbe lidt stærkere. Og jeg ville da lyve, hvis jeg ikke sagde, at det bliver en meget hård tid, vi kommer til at gå i møde. Men jeg håber, at vi sammen kan komme ud på den anden side, så det her igen kan blive en rigtig sjov virksomhed at arbejde i.